efter ham. Okay, så jeg skal lige have det her på det rene en gang til. Du har fået en pose underbukser af din lærer. Ja. Hvorfor har du det? Spørg mig. Hvorfor har din lærer givet dig en pose underbukser? Jeg ved ikke, jeg synes selv, jeg har for mange underbukser hjemme, så jeg forstår ikke, hvorfor jeg skulle få en hel pose underbukser. Hvorfor snakker vi overhovedet om underbukser? Det er igen til start samtalen. Kenneth? Kenneth? Ja. Ja. Kenneth? Kage? Hej, flyv. Jeg vidste sgu det. Hallo, Okay, så nu hopper jeg ud af vinduet, og så prøver jeg at flyve. Nu vil du spørge jeg kommer springende ud af dit vindue med, så med en G-streng. Ligesom Martin plejer at sige. Kommer du springende ud af mit vindue med en G-streng? Er det en lyserød G-streng? Så er det i orden. Men Bolette, hun spurgte, hvor vi skulle i byen inden i weekenden. Fordi så sagde jeg, det vidste vi sgu ikke helt rigtigt, fordi hun ville ikke komme de steder, hvor vi kom. Hvad der hvad? Glem den kælling. Ja, det ved jeg godt. Ja, Hallo Michael, hvorfor sagde du også det til hende? Hvem var det, der sagde det? Det var dig. Michael, det var dig, der begyndte med at sige det til hende. Nej, det var det ikke. Jo. Hun spurgte selv, hvor du så siger, at Jeg sagde, at vi skulle i byen. ja, og så skal du... Nej, så siger du nemlig, så skulle du til at sige sammen med, og så siger jeg, dagen, fordi det er det, jeg ved, du ville have sagt. Nej, hvad har jeg sagt ikke. okay. Du ville have sagt hvem? Vibeke. Vibeke. Oh my god. Vil du have sagt Vibeke? Yes fucking lærer. Nej, hende har vi ikke længere. Nå, og det var sgu da altid noget. Jeg mener. Vi slår dem af med Vibeke, men vi har Christina og Kirsten. Og så har vi Bodil Ja, det var jo også en forbedring. og Claus. Hvem fanden er Claus? Det er en fra værkstedslinjen, og Jan det er en fra værkstedslinjen, og en der hedder Ole fra værkstedslinjen. Claus, Jan og Ole, mand, så rykker vi. Og Ulla, tror jeg også, der er en, der hedder. Ja, mand, og Ulla. Vi må sgu da ikke glemme gamle Ulla. Men jeg har fået en ny kontaktperson, og det er jo Bodil i år her. Ja, det er jeg sgu ikke ked af at høre. Nej, jeg har det godt med det, fordi Christina har kæft, hvor hun var så hård. Christina, hun er da kraftet med en bitch. Eller... Ja, det må godt gælde, ja. Ja. I skal ikke tage af, hvis I hører musik baggrunden. Det er bare fordi, jeg ligger og kan tage af. I en lyserød G-streng? Nå, okay. Det kunne Hey, du godt. jeg har en god idé. Jeg tror, jeg vil købe fra min bil til lyserød. Ej, nu. Det kan godt være, at jeg får lyst til at spørge dig, om du er homoseksuel, men ved du hvad? Jeg vil ikke høre svaret. Eller nu skal jeg sige dig en ting. Michael og Simon, de lader knippe det der inde i sofaen. Nej, det gjorde vi ikke. Ja, jeg kender det. Brain fucked. Nej, det var fordi, lige pludselig kommer Simon bare flyvende over i mig, og tager fat i mig, og jeg ved ikke, hvad mere. Og siger jeg, nej, jeg kræfter ikke din mand. Jeg er ikke til mænd. Og så sagde han, jeg har ellers købt en lysrød G-streng til dig. Nej, det sagde han. Og så sagde jeg, nå okay, så er det i orden. Prøv at se. Ej, men Simon har sgu da også drikke med. Han er hvem, der drikker med Enhver bord. mand ville være glad, hvis han fik en lysrød G-streng for æret. Dagen er der helt anden. Kende han ved godt, at vi skal drikke ham under bord, fordi han så den besked der. Ja. Eller jeg mener... Daniel, vi havde en aftale, at vi skulle drikke Frederico under, hvis han kom. Nå ja, men kommer han overhovedet? Det ved jeg ikke. Det er det, jeg har ikke snakket med ham næsten i 3 dage. Okay. Det er egentlig utroligt. Men det er noget helt andet der. Nu skifter vi lige emne igen. Mere alkohol til os. Nej,
så går det ikke. Okay, det er det emne, du vil ind på. Lyserød G-streng. Nej, det er det ikke. Hvor der står lol. Kende han siger, at Federico, han har fået en flaske op i røven eller sådan noget. Hvad? Ja, Simon. Ja, Simon. Så har han da fået en næreflaske, eller? Det var det. Det var faktisk racistisk, det der. Og mange af mine venner, de kommer faktisk fra udlandet. Jeg kan... Guys. Må jeg fortælle jer noget? Ja. Ja. Jeg smutter i seng nu, så vi ses, ikke? Vi ses i morgen, hvor vi skal drikke os hammerlam. Okay? Eller Michael. Vil du til at logge af? Oh my god, der fik en respons, og så når folk siger, ja, jeg vil til at logge af. Ja, hvad siger du? Det lægger helt vildt lige nu. Jeg logger af. Hvorfor? Fordi jeg skal i seng. Du ved, mors regler. Klokken 23 skal du i seng, når du skal op i skole dagen. Det kan hun sgu da ikke bestemme, når du er blevet 18. Jeg er teknisk set 19, men det gør det ikke bedre. 19 så. Anyways, vi ses, okay? Eller Michael. Farvel.